Mand. En live mand. Lol. Jo, jeg synes, det var lol. Er hvad for noget? Er hvad for noget? Lol.
Ja. Vad fan? Aj, aj! Den Wii? Dem kan man ikke holde, styr på.
Jamen skål på det Wii. What a miss, man. What a miss. Ja. Og Ajayi, Ajayi. Thank you.
Din far, han har skrevet. Hvordan gik det med de blågule, Wilhelm Sværke? Så har jeg skrevet. Det ved jeg ikke, var det i dag, de skulle spille? Så har han skrevet. Så han skrev. Det skrev du da i tirsdags, hvor til jeg svarede. Det kan jeg da ikke huske, det er jo flere dage siden. Så kan han lære det. Jeg skal altså lige finde noget at drikke, ikke? Kunne du nå at savne mig?
der kan du bare se hurtigt som lynet. Det er rigtigt. Lynet med Queen, ikke? Du ved garanteret ikke engang, hvem det er, mand. Ja. Sikker på, at der er nogen, der er skuffet over dig. Og så er der 10 sekunder shot clock, i stedet for 15, ikke? Nu bliver det bare stress, ikke? Sekunder bagefter. Ja, de kun har 10 sekunder til et skud. Skal. Jeg synes, det er klokken var 9 og nu den her lille. Altså, hvad fanden sker der?
Man bliver sgu da hurtig, gammel før tiden, og når det går så hurtigt. Tal for dig selv, jeg er ikke gammel. Jeg er stadig ung og smuk. Ja, ja. Jeg ved godt, det er svært for dig at indrømme, men sådan er det bare. Så kan du lære det. Publikum er begejstret for ham der. Ja, ja. Ja, skål frisk, det du nu sagde.
Thank you.
Det har han sikkert også. Personally best man, 17,900 kilo unik comment. Look. Jo, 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 jamen græts da. Er det en fisk? Det er det bedste før, ikke? Og der skrev jeg altid nummer 1 ind, når man fanger en unik, ikke? Og indtil jeg skrev, I know, thanks. Hvad skrev de? Ja. Så er der selvfølgelig en unik her, så er der en, der skal være number one, så der er I know. Thanks. Det er lidt provokerende, men fanden. Sådan skal det være. Ellers er det sgu da ikke sjovt.
Jeg ved, om Michael så fodbold i dag. Ja, de tabte 1-0 til Chelsea. Bare for at fortælle ham, at de fucking ligeglade med, om han kigger eller ej, de taber alligevel. Men ja, han så kampen. Ja, det mener han også selv, og han har det rigtig skidt med det. Han har det virkelig dårligt med det. Det er virkelig noget, der går ham på, det kan jeg godt sige dig. Han kan ikke se sit hold, uden at det taler. Det ved jeg ikke. Men han kan jo ikke se begge to samtidig, så vild er han vel ikke. Nå, han så også Brøndby-kampen. Chelsea. Nu skriver jeg til ham, så det er kun dit Tottenham-hjerte, der er forbandet. Ej, det glemte jeg. Man kan desværre ikke rette det, når man har sendt det. Et opslag.
Og jeg havde lige et gab, der kom helt ned fra store tåen, mand. Ja, men det er vildt. Altså, man kan bare mærke, hvordan den kommer hele vejen op gennem kroppen. Nej, men som altid er der jo ikke nogen, der tager hensyn til os. Nå. Ah, så jeg var tidligt i kælderen der. Og ved du hvad? Jeg har tænkt mig at gøre det samme i morgen. Hold da op. Ja, fordi jeg hørte lige, at, at jeg ikke fik nogen bordplade før tidligst mandag. Højtaler klar, og så få lagt en midlertidig plade på. Bare lige sådan lige for at se, hvordan og hvis det ser ud, om det er vinkel, og så til at lige at bruge. Det gør jeg selvfølgelig ikke for min sav op og stå deroppe på, som jeg gerne vil have. Ja, jamen der kommer vel billeder igen i morgen. Regner du? Og stærkt? Yep. Jeg skal jo have... Det første, jeg skal, man, jeg skal jo slæbe den der kompressor, der den skal jo slæbe ned i rummet, ikke? Åh, oh, puh, ja. Yep. Så, og så skal jeg køre højtalerne over, og så skal jeg sætte kompressoren ind, og den skal jeg sætte op, hvor den skal stå. Men det gør det jo sjældent. Og så vil jeg skudt det der klare plastik, reflekterende, som jeg har inde i mit grohus. Det vil jeg skudt på. Det gør det skal gøre, når jeg har en hæfteklamp stå. Ja, ja.
Ul, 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 ul. I helt fresh.
med en lilje? Han der er englænderens. Åh, jeg er slået væk. Har du slået væk? Jeg gad ikke lige mere. Satan, man. Nu dør de. Nu dør de kraftedeme. Oh no, man. Også baby, eller hvad? Hele pisset. De har begge to brugt den samme rest. Jamen, den bliver jo spritet af imellem. De har begge to brugt den samme rest i den her kamp. Ja, ja. Men hver gang de har brugt den og går ud med den, så bliver den spritet af andendommeren. Det bliver lagt ned i bordet. Nej. Det eneste, der er nede i bordet, det er en forlænger og den lange, lange vrist. Jamen, den brugte han lige nu, og den er bare brugt til begge to. Nå, jamen, så dør de nok. Thank you.
SKOL! Kæft, vi kan komme langt i skolen, men vi kan godt stave. Ja, og vi kan helt alfabet, ikke? Fordi vi er helt ude i O, ikke? Ja. Jeg er bare ikke sikker, at vi kan starten. Jeg kan en konsonant, og så kan jeg... Ja, en vokal, og så... Tre konsonanter. Ja. Er det ikke også godt nok? I stedet for, at det altid skal tage overhånd. Mark Allen Stedsen, han spiller lige nu. Okay. Syre. Og skål på, at der kun er en halv time til i morgen, ikke? Ej, det er lige rundt om hjørnet. Den store vise skal bare lige op i toppen, ikke? Ja, det er op ad bakke hele vejen, mand. Stakkes vise, den har den ligesom os.
spændende snukkermatch i verden. Det står 1-1. 7 minutter og 30 sekunder tilbage. Ja, ja. Og jeg har kun 3 dage til hver fisk i. Oh no. Der er kun fisket for 53 dage i streg. Fy for helvede. Store fisk. Ja, det sagde hun også i går. Så skal du lære mig, hvordan man gør. Det ved jeg ikke. Hold nu kæft, det kan du sgu da. Du er sgu da 65. Det er sgu da ikke en, som jeg ved, man fanger de store fisk, som level 65. Pas. Det er jo længe siden, jeg sidst har spillet. Men det er jo kun et spil. Ja, det er kun et spil. Du kan huske det, det er sådan, når man ikke lige har spillet i en måneds tid, eller sådan, så skal man lige huske, hvordan man næsten man gør det. Der er sgu da ingen, der går en måned uden at spille. Der kan du bare se, der er ikke nogen, der går en måned. Det bliver for tungt. Jeg kan fortælle dig så meget, at min dagbog gør. Det er næsten ligesom H.C. Andersen. Der er også en fedtet blyantstreg for hver gang, eller hvad? Fordi min, den er jo detaljeret, ikke? Så hvis der er sådan lige, der står lige før, at jeg skriver log. Jeg kalder det for en log. Så kunne der godt stå rev aben af. Ja, ja. Ej, det er bare lidt sjovt. Slækket en hamster. Så ved man, at man har været på X-hamster den dag, ikke? Ja. det var meget nem måde at konkludere på. For helvede. Sådan er det, når man fisker på den måde her, åbenbart. Det er fordi, det slider hårdt på ens net, hver gang du putter for meget i det. Nå, selvom du får, hvor der var en dag, så slider det sådan lidt. Ikke i forhold til, hvis du putter for mange kilo i. Det slider dem hårdt hver gang. Ja, ja, det gør jeg så heller ikke. Det gør du vel næsten hver gang, gør du ikke? Nå, okay. Ha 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 ha
Endelig har du fundet noget, du kan gøre hårdt og brutalt. Fordi hvis det er sådan, det forsvinder, så forsvinder det altså for evigt. Oh no. Åbenbart ikke, jo. Det er tank ikke særlig god. Det er da pinligt. Han var også kun en stedsøn, han har ikke de rigtige gener. Ja. As if han nogensinde vil blive noget. Get not, mand. Skål på det.
Det er det. Jeg kan altså ikke holde mig til i morgen med at tisse. Jeg går lige på toilettet, ikke? God tur. Og det går så meget godt ud.
8 minutter. Nej, jeg siger bare som det er. Nå. Okay. Til. Det er skræmmende.
Nu er den galt igen. Jeg bliver fandme nødt til at gå ud og pisse, men først skål på, det er blevet i morgen. Ja, så er der vel en chance for, det også er blevet det hos dig. Åh, det var rart. Ja, skål. Ja, kæft hvor du også lugter. Ja, det trænger faktisk også til at komme hjem på et bad. Ja. Jeg tænkte, at vi skal lige gå og arbejde i morgen, ikke? Jeg har tjent 137.000, ikke også? På den her tur, ikke også? Og $371.000.
Du er jo ude i den misbrug. Du kan bare ikke styre dit shopping-gen. Så er det lige meget om det er real world eller fishing world, altså. Nej, det gør du vel ikke. Altså selv, hvad var det, eBay sender der beskederne, hey, det er altså mere end 14 dage, vi er på 15 dage nu, hvor du ikke har handlet, nu må du lige. Ja, hvorfor skulle du ikke det? Hvis du nu går ind, er du ikke hjemme, og så kan du vel bare gå ind i din inventory, så kan du vel se, om de kan repareres. Så kan du også se, hvilken tilstand det er i. Det er ikke godt. Det ved jeg ikke. Du har ødelagt det. Sådan er du. Du ødelægger bare. Brutalis. De siger lige om, man skal sikkert købe et repair kit, som koster rigtige penge. De kunne finde på det. Hvad er forsvundet? Jeg tror, det er min karakter, at få smidt ind og få lige at... Jeg ved, at når de ligger hjemme i dit hjem, så kan du reparere dem. Det var nok unrepairable. Jo, det tror jeg. Det er op ad bak.
Hvad sagde du? Ja. Nu er kommunerne også nødt til at advare om, at isen er tynd, fordi der er åbenbart fjol, så der er røget igennem isen. Jamen altså, hvad sker der også? Folk må sgu da tænke bare.